What? Tilly! Det er fedt, ikke også? Sidder du godt? Ja, er min hjelm helt våd? Ja? Nej. Hvad for noget? Om hvad? Er min hjelm helt våd? Den er lidt våd. Nu bare komme ud i skoven lidt. Thank you.
følger. Ingenting. Hæ? Jeg er jo ikke strøm med dig, problem. Ej, lige her, der er lige sådan en sol. Derovre, der er det. Hvad er det? Der er ingen sol. Hva? Der er jo ingen sol. Ej, det vil du gerne lige have. Samme lusning, men der er ikke helt på holdet, eller hvad? Åbenbart! Så det er, om det er Mohammed, eller om det er Zlatan. Det sidder helt sikkert i elektrikeren, det er galt. Ja, godt. Men jeg hørte slet ikke noget fra ham i går. Hva? Jeg hørte ikke noget fra ham i går. Nå. Kan ikke lade det ikke her? Ja. Skal du køre så? Hva? Skal du køre eller hvad? Jamen den er ikke til, jeg kan ikke løse den af den lort. Kan du løse den af den? Prøv at se her. Jeg synes det er våd, mand. Den halser den lort her. Der. Ja, hvordan? Jeg synes sgu ikke, jeg kan få den til. Den skal bøjes jo. Jamen det synes jeg sgu, jeg har gjort. Og så skal den ned her.
Det gør det, så hænger den bare fast. Hvorfor? Hvor længe plejer jeg at vente? Er de våde? Så våde kan de heller ikke være. Sidder og slikker sol. Det lyder sommeren. Det lyder den sidste dag med plusgrader.